banditter på banen her. I venstre bane er det Per Petersen. Per Petersen, der har lavet den hurtigste tid i går, 9:31. Og en sikker finale deltager skal køre mod Jesper Clausen her i hans Ford Escort Mark 2. Og han ligger på en tredjeplads. Jesper Clausen i hans klasse med en tid, der hedder 10:99. Per, han er altså over 1,5 sekund hurtigere på de bedste tider. Det bliver spændende at se, om Per han kan forbedre hans tid yderligere. I går kørte Per først en 9:31 tid, så kørte han 2:33 tider. Det er rigtig, rigtig hurtigt. Jeg snakkede med Per efterfølgende, og han sagde, at han kunne nok godt lige skrue den lidt mere. Nu skal vi se, hvad Per kan. For Per der ligger godt stabilt ned ad banen. 9:14, mine damer og herrer. Per Petersen 9:14 og en udgangshastighed på 245 km/t. Rigtig flot gennemløb. Og Lars Jensen, han går hernede.